Som Folketingets formand så er jeg stolt over, at Danmark har fået værtskabet for NATO's parlamentariske forsamling. Vi stiller rammerne til rådighed for, at politikere fra 31 nationer de kan mødes og diskutere anbefalinger til NATO, resolutioner, som kan blive vedtaget i NATO. Det er jo en kliché at sige, at internationalt samarbejde det er vigtigst lige nu, men der er jo noget om snakken. Vi har krig i Europa. En af landene i den europæiske familie, Ukraine, er blevet angrebet af Rusland lige ude foran vores fordør, og det skal vi forholde os til i NATO. For det er jo ikke kun en krig mellem Rusland og Ukraine, det er også en krig om værdier, demokrati og friheden til at vælge selv, og derfor er Ukraines krig, det er også vores krig, og det er jo derfor, at NATO så entydigt har støttet op omkring Ukraine. Som et af de lande, der er med til at starte NATO op, der har Danmark altid fulgt NATO-samarbejdet tæt. Vi har animeret andre lande til at komme ind i alliancen. Danmarks udenrigs- og sikkerhedspolitik er forankret i NATO. Vores sikkerhed er forankret i NATO. Og derfor er det jo med stolthed, at vi kan facilitere NATO's parlamentariske forsamling i de kommende dage og give parlamentarikerne de bedste muligheder for at træffe de rigtige beslutninger for alliancen. Altså, jeg ser selvfølgelig frem til at høre Zelenskis videotale og også Stefanchuk, deres formand for deres parlament, som jeg også har mødt her i København. Og der bliver mulighed for at stille spørgsmål, for jeg tror rigtig mange parlamentarikere, de har et ønske om at høre, hvordan det rent faktisk går lige nu i Ukraine og deres krig med Rusland.